Denne video vil lige over disse to takter og en sluttone vise, hvordan man kan lave en walking bass eller en forbeat bass henover det. Det vil sige, at jeg skal skrive noder, og jeg skal have fjerdedel som nodeværdi. Princippet det er, at jeg starter med at måske lige lave det hele her til fjerdedelspauser. Det er let at gøre, det er bare at markere takterne sådan her. Og hvis der er nogen, der her ikke vil være med, så er det bare lige at gøre det en gang til. På den måde kan jeg komme til at skrive noder på en vilkårlig fjerdedel, som jeg har lyst til. Og det vil jeg gerne, fordi princippet er jo, at jeg her skal have en grundtone. På det her slag, der skal være et C. Her kommer der en A7, så her skal der være et A. Jeg kan nu vælge at lægge det der for eksempel. Så skal jeg have et D her, og jeg skal nu bruge et G. Og jeg kan selv vælge, om det skal være det her G, eller det skal være det dybe G, men nu vælger jeg det her. Og endelig skal jeg til sidst slutte på et C. Nu gælder det for mig om at komme fra C til A. Og det eneste, jeg skal tænke på, det er ikke, hvor jeg kommer fra, men hvor jeg skal hen. Vi skal ikke hjem, vi skal videre. Så jeg har i princippet fire muligheder her. Jeg kan vælge den tone, der er her, som ligger lige over A. Jeg kan vælge den tone, der ligger lige under A. Og nu kan man sige, at her der skal jeg trinvis ned, så det her var jo oplagt. Jeg kan også vælge at gøre det med B for. Det kunne være den her. Det kunne også være, hvis jeg tog nedefra, eller det kunne være med kryds for, så jeg fik halvtoneinterval til den. Nu vælger jeg bare lige første omgang den direkte vej trinvist. Nu står jeg på A. Skidt med det, det glemmer jeg øjeblikkeligt alt om. Jeg sigter nu mod, at jeg skal ramme D. Så på den fjerdedel her skal der stå en tone, som leder mig hen til D. Der kunne man jo tænke, at det kunne være et C. Men nu skal jeg lige passe på. Når jeg kigger op i min A7-akkord, så kan jeg jo se, at der er kryds for C. Så det skal der altså også være i bassen. Hvis akkorden er dur, så skal jeg have en dur-terts her. Ellers så dur det ikke. Nu skal jeg herhen. Jeg skal ramme et G. Så jeg skal altså have noget her, der leder mig hen til G. Det kan være en tone lige før. For eksempel den her. Det kunne også være en tone ovenover. Her for eksempel. Eller B for, hvis det skal være lidt frækkere. Nu vælger vi bare lige den helt simple udgave her. Endelig skal jeg nu fra G ned til C. Og jeg har allerede glemt, at jeg kom fra G. Det er overhovedet ikke vigtigt. Det eneste, der er vigtigt, det er, at jeg skal ramme C. Så jeg kunne tage en tone her, lige før C. Og nu vil jeg gøre den lidt frækkere. Så jeg gør den lige, jeg bruger lige den her udgave med B for. Nu har jeg en basgang her, I får den at høre med kor. Ja, og som du vil sige, hvis det her det er slutningen af en sang, så vil det nok være oplagt, at bassen også her fik en lidt længere tone.